Af sovvloggen, og velkommen til den her video. I dag, der er jeg taget ud med selveste dum lærling. Fuck det hele. Ja, ja. Og vi har lige været i Bilka, fordi vi skulle have Capri Sun og kigge på Hot Wheels, men de havde ikke nogen seje Hot Wheels. Og så har jeg lige brugt for 300 BR, så der siger jeg bare fuck. Men, shout out til Mathilde, vi ved ikke hvem du er, men hold kæft, du har et sej farve. I hvert fald en vild farve at give en Alto. Men den har jo soltræ. Mere udstyr end den der. Så der siger jeg bare fuck. Og lærling har ikke ødelagt vores mit fæld endnu. I hvert fald ikke endnu. Men det gør han jo nok en dag. Tror jeg. Men lad os springe frem til, at der sker noget. Ligesom det der, vi har på Magræsset. Ja. Hvad var det for et ord? Det der, der faldt af med det samme, det der, du havde liggende. Nå! Ja, Morelet, vi har fået et horn. Så jeg dytter i hvert fald ikke af pigerne. Bare lige til, hvis Michelle ser med. Så er det kun de seje biler og drengene, vi dytter af. Øj, en Geiler Golf. Prøv lige, jeg ved ikke, om I kan se. Bup. Lige der, bup. Ægte Brian med skrift på dækkene og alt muligt. Men ja, der er jeg gerne sige bare... Som højt inden, ja. Det er bedre ud af vinduet. Men jeg ved ikke, hvad der skal ske, men det kan være, vi kan lukke nogle af alle de andre normale kriminelle ud. Så er det værd, der sker noget i hvert fald, at nogen af dem bliver taget eller andet. Fuck, F, hvor den kan, den godt. Ej, den er fed. Jeg ved ikke, om han er en, der ser med, jo. Den er fed. Er det bare for, at du får alt muligt ting her på flop? Jeg tror, det er. Et eller andet. Volkswagen Performance. Ægte. Men følg med. Vloggen, så skal der sgu vaskes. Den ser lav ud her. Men det er også fordi, det går ned ad bakke. Der siger jeg bare for det. Virker det? For fuck, mand. Det er ikke engang at tape. Det bliver godt det her, men lad os fyre noget montage, så vi skubber den ind i hvert fald. Så vi kan vurdere på, at folk er nogle svin. Men Opel'en bliver et lækkert et svin. For i hvert fald lige med kosten. Det er den normale, som der lige ridser bilerne, når man vasker. Det er ret dumt lavet, at man har en kost til det. Og den bliver bare smidt ned i sådan en stenspand eller sådan noget her. Vi går herover og kigger. Så bliver vi ikke gået nemlig. Så vil vi kigge her. Man skal i hvert fald ikke gå op i sin bil i Danmark, når man skal være. Ja, prøv at se det der. Vi er bare fucking hårdt i de her børster der. En tandbørste er blødere. Det siger altså alligevel lidt. Er vi færdige? Nej, den skal jeg pletfri. Pletfri. Se, og det er dumme nu, der er nogen, der har brugt voks i den. Så nu der voks i den det første 2 minutter eller sådan noget. Det er simpelthen så dumt. Det er jo i slangerne i det der hoved der. Så pletfri, det er det jo egentlig ikke. Det er bare noget vand med let voks, men ikke lige så meget. Se, hvad du er næste i voksen. Bup, der siger jeg bare fuck. Det er derfor, jeg ikke vasker min coupé i det her lort her. Men, følg med, når vi finder noget sjovt at lave, når vasker bil. Hvad så vloggen? Nyt collab. Jeg er blevet sponsoreret af Lidl. Eller mig lærling er, vi har fået deres merch. Så merch game strong. Hashtag not sponsored. Men ja, det kan nok op. Så nu skal vi ikke på jagt i. Vi har været i 2 biler Lidl, og vi har kørt som psykopater for at finde Lidl's. Der er noget, der larmer. Er det mig, der kan lukke den der? Ja, det er mig. Siger jeg bare. Men nu skal vi ind og hente Michelle. Så vi ses ved Shellemi. Og Levi har fundet Greiner. Og mig. Ja, og Michelle også. Det var det, vi faktisk var op til. Ja.
Og mig og lærling, vi rapper lille gang her. Jeg har skoen. Ja, Michelle har også fået sko. Så vi er manic gang. Er det ikke Alex og Nifingers gang? Nej, nu er det vores. Nå, vi har overtaget gang, fatter I det? Og hvis I vil noget, så kan I komme hen. Ja, I kan... Ja, det har vi også. Jeg er i hvert fald... Det er ikke dem, jeg har roastet på TikTok. Nej, det er bare det ikke. Hør kæft, jeg har sgu været en pornobutik. Ja. Og med den bump, der springer vi videre. Hvad så, vloggen? Så blev det dag 2. Der siger jeg bare fuck. Jeg har ikke filmet så meget den her uge her, fordi jeg bare ærligt har haft det dårligt. Og mest af det var Michelles skyld, men... Ja, hej. Så derfor har vi ikke filmet så meget, men det ændrer vi på. Så vi skal da selvfølgelig i gang igen og have en masse content ud, så vi kan lave noget content. Og ja, så har jeg jo fået en ny projektbil. Den tænker vi afsløre i morgen. Så det passer med, at vi kan afsløre den i morgen. Og så kan vi afsløre, hvem der har vundet noget tøj. Skal du bare være i morgen? Nej. Så kan vi afsløre, hvem der har vundet noget tøj. Og så bliver alt det bare lækkert jo. Ja, i dag der skal der ikke ske noget, så vi må se, om der er noget at filme. Eller, det tror jeg ikke, der er. Men i hvert fald, så er der jo det fra i går med dumme lærling og alt det lort der. Med vores typisk dumme lort, ja. Og ja, så skal vi have lavet lidt andet på drifteren. Så den skal ikke bare være hvide. Det er meget flot, og det er meget sejt, men det er lidt for kedeligt. Så der venter jeg lige svar på nogle firmaer og så videre, bla bla bla. Endnu en gang venter jeg på firmaer. Det er der virkelig meget for tiden. Og Snickers, de bliver taget til Holden. Så der går endnu længere tid, før der kommer Snickers. Og det var endnu dyrere nu. Så alt det er bare lækkert. Men jeg siger bare fuck. Ja, Michelle siger også bare fuck. Men det kommer en dag, håber jeg. Og det samme med merch, det kommer også en dag. Håber jeg. Men vi må se, om vi ikke finder på et eller andet halløjse sjovt noget og lort at lave. Men folkens, tusind tak fordi I har set med. Smid lige like og subscribe til kanalen. Det hjælper en hel del, så vi kan... Der er lang vej til 3000, men vi rammer det nok en dag. Håber jeg. Smid like, subscribe og... Så ses vi næste. Yo, feel me. I might sip out this bottle until it get hollow. Shit, I might sip out this bottle just drowning my...